København. Jeg glæder mig til at besøge dig. København. Jeg går ind til dig på fredag. København. Jeg er glad for dig. Du er som en gammel ven, men dog så ungdommelig. Jeg ved, når jeg besøger dig, så kan der ske en masse. Jeg ved, det bliver godt, men jeg ved dog ikke, hvad du indbyder mig til at være med i. Det kan blive museumsbesøg, fristadsbesøg, restaurantbesøg eller ren afslapning. København, du er en dejlig størrelse og så romantisk.